Var det noget med en mega mandig hoodie, plakat eller t-shirt? Så skynd dig ind på dm.youtube.com. merch hey, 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 altså, det er den mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video. I dag skal vi endnu en gang tilbage i hullet, hvor vi forhåbentlig kommer rigtig, rigtig langt. Hvis du har glædet dig til, at vi endnu en gang hopper ned i hullet og bare giver den max gas, så giv gerne videoen et like. Du kan også skrive ned i kommentarfeltet, at om du godt kan lide serien, og hvad du godt kan lide ved den, så bliver jeg nemlig sindssygt glad. Men lad os da have ned i øh, hullet, og så bare kom i gang venner. Nå ja, mens vi sidder herinde lige nu. Ikke? Øh, hvis jeg på et tidspunkt har den her på i starten af videoen, og jeg lige pludselig har noget andet tøj på senere i videoen, så er det måske bare fordi, at jeg har valgt at brække videoen over i to. Jeg ved det ikke. Øh, det, kan godt, det kommer lidt an på, hvor heldige vi er med de her kyllinger. Øh, fordi lige nu... Lad os åbne questbogen. I kan se, jeg har rent faktisk været i fuld sving med de her kyllinger. Og I kan se, jeg er ret langt med dem. Vi har en masse quests, som vi kan klame. Det vil vi gøre snart. Men som I kan se, jeg har lavet... lige nu er jeg i gang med at sørge for at få bedre enderpearl chickens. Jeg er i gang med at prøve at breede en blood chicken med en iron chicken, så vi kan få en iron pig chicken. når det så har gjort, så skal den breedes med en netherbrot chicken, så vi forhåbentlig Øh, nej, det skal det ikke. Så skal den pig-iron-chicken bre pig -iron skal breedes bre bre med en enderpearl-chicken, så vi kan få en draconium-chicken. Og så er vi altså ved at være sindssygt godt med her. Nu skal vi se, hvad vi er i gang med lige nu. Her der har vi netherworld-chickens, de er næsten 10, 10, 10 Her har vi to enderpearl-chickens, de er lige gået i gang. Æm, og her har vi en Blood chicken og en iron-chicken, der prøver at lave en pig-iron-chicken. Her har vi så... Øh hvad det hedder, netherworld chickens, der, der er i gang med at lave børn med en... De to prøver at, at lave, jeg tror mener det er Pearl chickens, de laver. Skal vi lige prøve at dobbelt uh, Ja, det er det. Og grund til, at jeg stadig har dem til at køre, selvom jeg rent faktisk har to, der er i gang her, det er fordi, så har jeg flere af dem, og så kan vi hurtigere lave flere æg og få dem opgraderet. Heroppe har vi to blot chickens, der er i gang med at blive bedre. Her har vi så fået en Pearl chicken mere, det vil sige, at vi kan så... Tag den enderpearl chicken og put den her, så kommer den til at gå lidt hurtigere nemlig. Her smøder den ind, fordi de fyre bare ud af de her, fordi der er 16 nederbrug til. Og oh, vi fik en mere, hvor vi heldige, mand. Så kan vi lige, jeg ved ikke om 2-2 måske, så går det hurtigere. Ja. Oh, en 10-10. En 10-10, men jeg ved godt, at vi har kigget på det her nogle gange efterhånden. Men prøv at høre. vi er nødt til at have det op at køre. Nu skal I lige se. Jeg har haft Iron Chickens til at stå, nogle Diamant Chickens og nogle Nether Quartz chicken. Prøv lige at se her at se, hvor meget vi har. Så I kan nok se, hvis vi får alle de her sådan, op at køre, så er det nok den nemmeste måde at få ressourcer på, specielt jern og diamond, og nederkvarts også, fordi vi skal ikke bruge nogen form for strøm for at have det kørende. De her, de kan bare køre. Jeg tror måske også, der er en, jeg synes, Lama har skrevet til mig noget med, at man kan putte flere diamond chickens ind i en roost. Det kan godt være, at det er den anden type. I kan se... Nå, man kan ikke faktisk godt putte dem ind i her. Okay. Så man kan have ret mange. Så hvis jeg putter dem alle sammen ind her, for eksempel, det kan vi også gøre med iron. Eller nu gør vi det lige. Æ, fordi jo flere vi kan putte ind i, jo bedre output får de. Æ, og jo mindre skal vi, uh, jo mindre skal vi uh, fylde det, ikke? Prøv at se, det er så det her, der er i gang, ikke? Så går de altså bare mok her, ikke? Prøv at se, hvor hurtigt det går. Det er sindssygt, det der. Wow. Okay, det er nogle dage senere nu, og det lykkedes mig at få en, nogle stykker af de her Draconium Chicken, som er 10-10-10. Og I kan se, den står bare og laver Draconium Ingots. Grunden til, at det ikke kommer videre, det er fordi, at jeg har rent faktisk tre af de her, der er rimelig fyldt med ressourcer. Og lige nu overfører den så langsomt til nogle af dem, at... Ja, den, den kan ikke nå at følge med i hvert fald. I kan se, det hober sig op med materialer de forskellige steder her. Fordi de her kyllinger er så sindssyge. Når man sætter 16 ind, så går det vildt hurtigt. Jeg kan sige, den her kun lige kom ind og har kørt måske en 5-10 minutter, og den har lavet 45 ingots. Det er nice. Og herop der står Draconium Chickens, som er 16 af som er 10-10-10, og de står og parrer sig med Enderpearl Chickens, som er 10-10-10, og det er fordi, så er der en chance for, at man får Awakened Draconium Chickens. Og det er rent faktisk i gang med at prøve at lave 10-10-10. Lige nu er alle sammen 1-1-1. Uh, men vi er på næsten... <laughs> ja, okay, vi nærmer os 100%. Grunden til, at vi gerne vil have dem, det er, fordi det er et af de mest sindssyge materialer, der er i Draconium Evolution, eller Draconic Evolution. I don't even know, man. Det er et af de sindssyge materialer i hvert fald, og vi skal bruge det rigtig, rigtig meget for at komme videre. Det, jeg håber, vi kan gøre lige om lidt, det er, at vi kan tage noget af det her Draconium Ingots, tage nogle af dem, og lave noget armer. Måske bliver vi så sent at vi kan slagte de kyllinger, vi har problemer med, over i Endt. Mm -hmm. Ja, det må vi altså lige se på. Men nu øh, vi er vi så tæt på, at vi er lige er nødt til at se, hvor god den er, den vi får her. Kan at se? Der fik vi altså en 2-2-2. Så gør vi sådan der. Bum. Så står de altså og parser. Super fint. Så det jeg satte på, at vi kan lave det er lad os prøve at slå Draconic. Ved du hvad? det er faktisk nemmere, at vi lige prøver at tage vores bog en gang. Og så prøver vi at tage, Draconic Evolution. Øhm, fordi... <coughs> fordi så kan vi nemlig kigge her. Der er det, der hedder en Viven Helm. Og der er hele det her sæt, øh, som vi gerne vil have. De kan rent faktisk fyldes med strøm, ser det ud til. Interessant. Jeg tror, hvis vi får det her sæt, så bliver vi i stand til at flyve. Jeg tror også, at vi bliver i stand til at nakke nogle bosser rimelig nemt. Jeg er ikke 100. Men lad os starte med en Wyvern Helmet. Har vi, hvad vi skal bruge her? Uh, vi skal bruge en Wyvern Core. Okay. Det ser ud som om, det kunne godt... Altså, vi kan godt starte med at lave en Draconic Core, faktisk. Vi skal bare have nogle diamanter. Uh, vi har ret meget af det her, vi lige kan lave om. Se, vi kan også bare have nogle diamanter over i kisten derovre. Nu gør vi lige sådan her, ja, fordi det er tættere på. Vi har lavet nogle stykker af dem. Spørgsmålet er, om vi er nødt til at farme noget mere, fordi... Uh et er vi nu har den her, vi har stadig ikke en Wyvern vi har stadig ikke en Wyvern et er vi nu har øh de der Draconic Cores, ikke? men vi skal stadig have Netherstjerner. Måske kan vi lave en maskine der rent faktisk kan slå det ihjel for os, for der er den her maskine fra øh den her mob grinderen. det kunne godt være, lad os prøve at se om vi har råd til den. Det første vi gør, er, at vi går lige ned og tjekker, hvor den her maskine kan stå. Jeg ved faktisk ikke, om den her weatherproof. Lad os prøve at se. Det ud som om, at den så begynder at slå derfra, ikke? Skal vi lige tage den ud en gang, og så prøve at placere den? Okay. Det vi kan gøre, er, at vi kan prøve at spawne en wither. Og så se, om den rent faktisk begynder at nakke den her. Det ved jeg ikke, om den gør. Ellers må vi nakke den selv. Sådan. Det vi kunne sætte var sådan en her Kan være den uh... muter den, det ved jeg ikke Vi får se om der sker noget herinde Ser ikke ud som en mobgrinder den virker Okay, slap lige af tak. Så vi fik den Good Lad os lige spise noget mad og lad os lige bare lyse en lille smule op. Har vi fået, vi har fået en star. Nu slog mig lige bare. Skal man give den her et våben? Det skal man ikke. En mob grinder. Okay. Lad os prøve at se, om den her den rent faktisk bliver flækket af det er vores mobgrinder. grinder. Det ikke sådan noget. Okay, så må vi nok Det var en mere, vi fik. Super. Og den der gjorde ikke rigtig noget. Spørgsmålet er, om den vender forkert. Vi kan jo godt teste. Altså Det er jo ikke, er jo ikke jordens undergang. Øhm, er, er den ikke helt virket, som den skulle? Lad os prøve se. Så gør vi sådan der. Jeg kan prøve at lade den vende den vej. Vi skal godt nok have nogle flere torches. Det ser rigtigt ud, ikke? Skal den så vende den vej? Det tror jeg, den skal. Lad os øh, for god skyld. prøve igen. Altså, vi skal jo bruge en del af de her stjerner alligevel, så vi kan lige så godt teste det. Det er nu, at jeg havde min højtaler stående til at afspille lyden også, udover at jeg havde lyden her i. Så det kan godt være, at det har lyttet lidt sjovt. Det må vi se på. Anyways, gør vi sådan der, sådan der, sådan der. Så ser vi, om den her, den rent faktisk gør noget. Energy buffer. Indtil videre gør den ikke rigtigt noget. Der er mistet noget energi der. Åh, oh, den, den What? Damn. <laughs> det var hurtigt. Wow. Wow. Den dræbte bare Wither'en. Det er da sindssygt, mand. Og vi fik en legendary loot crate. En dislocator, okay. Den her har jeg allerede lavet. <laughs> Næsten to stacks. Nice. Ja, har vi plads til mere herovre? Og de løber tør for frø. Alright. Så vores første vivin core laver vi her. Vi laver en mere. Vi laver faktisk tre af dem. Nice. Så skal vi have lavet en af dem her. En vivin Energy core. Og så har vi faktisk næsten nok til hjelmen. Vi skal sådan set bare gøre sådan der. Boom. Det er så vores vivin hjelm, den her. Very nice. Det vi lige skal gøre, vi skal have noget at oplade den med. Hvad er det nu, den hed vores charge... Jeg har smidt en ting ind her, som jeg ikke lige kan huske, hvor jeg er. Man kan sikkert give den nogle upgrades af art, men lige nu må den her bare stå og oplade. Um, man kan give den forskellige upgrades på, ser det ud til. Jeg tror dog, vi vil lave et sæt af, af, hver del her, sådan så vi har um, et fuldt sæt af det her Vyvan Armor. Det vil jeg sådan prøve at starte på. Så en ting, vi skal have, det er sådan en Energy Infuser her. Fordi en Energy Infuser, den kan rent faktisk oplade tingene væsentligt hurtigere, end vi ellers har kunnet. Så hvis vi fjerner den her, og sætter en energy infuser der, så burde vi kunne oplade tingene noget hurtigere. Hvor jeg i hvert fald. <laughs> vi kan strøm så hurtigt, som vi kan i hvert fald. Uh, item storage, den stiger volds... Den stiger meget hurtigere i hvert fald. Nice! Nice, nice, nice! Det er ud, som om den sluger godt, den her. Alright, vi kan opgradere de her, I kan se den her over, den giver, den er opgraderet, den burde give mere, 30 RF, ja, yeah, I don't even know man, den burde virke bedre end de andre i hvert fald. Godt, jeg har nu et fuldt sæt armor her, med alle de her vibing ting, og de skal sådan set bare oplade nu, hvis I den her over, den går vi sådan set bare at vente på, den er opladet, og så skal den anden oplade, og det ser ud som om, det godt kommer til at kunne tage noget tid, med mindre at vi kan finde en ting, der rent faktisk giver den, der genererer hurtigere energi, end den vi har her. Jeg er lidt usikker på, om der er nogle af de her ting, vi sådan kan lave, der vil virke hurtigt nok, ellers må vi bare stå og vente. Så lige nu, der kan vi prøve at tage armorsættet på. Jeg har taget noget af det på. Skal vi skal se, og... Jeg ved ikke, om vi kan flyve nu, før vi får leggingsene på. Jeg ved faktisk slet ikke, om vi kan flyve med det her sat op. Det er sådan set også underordnet. Lige nu står tingene bare og oplader. Jeg kan se, at min chestplate kunne nok godt få lidt mere strøm. Jeg tænker sådan omkring 2 millioner strøm lige nu. Hvis de har over 2 millioner strøm, så er det rimelig godt. Udover det, så har jeg lavet sværet. Det står her og oplader. Og så har jeg lavet buen. Den står her og oplader. Jeg tænker, at begge to også gerne må have omkring 2 millioner. Men det tager sin tid at oplade det. Det er lidt det, der er humlen lige nu. Så vi kan selvfølgelig også bare tage det, som det er. Og så håbe på det bedste, altså vi kan godt prøve. Det værste, der kan ske, det er, at vi får klø, ikke? Så lad os prøve at gøre sådan her. Lad os se, kan vi så flyve? Umiddelbart ikke med det her. Men øh, vi kan jo. også se på den en gang. Så har vi også lige sværet med her. Der. Æ, hvis vi tager nogle flere arrows med. Det kan også være, at der er en control, der gør, at vi rent faktisk kan komme til at flyve. Lad os prøve at tjekke det en gang. Det, vi leder efter er Draconic Evolution. De må jo så have nogle deciderede knapper til det. Og det er ikke sikkert, at der er det. Men det kunne godt være, at der var en en knap, man skulle binde det til, før man rent faktisk ville kunne flyve. Så er der Tool and Armor Config. Den er sat til minus. Okay. Toggle Cre Creative Flight. Kunne det være den, vi leder efter? <guss> Lad os prøve at se. Mm, nej. Okay, den virker ikke. Nå, men øh, det er godt som om vi ikke kan flyve, men det betyder måske heller ikke så meget. Lad os prøve at gå ind og tage kampen op imod den nemme af kyllingerne. vi spawnede jo en, hvad var det, en netherkylling, og den havde vi lidt problemer med sidst. Nu må vi prøve at se her, om vi rent faktisk kan flække med dem her. Ja, jeg ved det ikke. Godt, så er vi på vej ind. Smukt. Okay, jeg har ikke min chicken stick med. Og det er der her. Der er måske chicken stick. En anden ting, jeg lige bemærkede mig, det var, at der er de her upgrades, som jeg slet ikke har kigget på. Uh, jump boost for eksempel her, den kunne man da måske godt have behov for. Der er nogle guldstøvler. Uh, det kunne da faktisk være ret interessant at få noget jump boost på. Vi kan bare bruge noget slim og, og sådan lidt, men det, det burde man da kunne løse. Jeg tror dog, vi går ind sådan en fuldstændig vanilla, om man vil, bare med det, vi har her, og så ser, hvad der sker. Vi går ind igen. Vi ser, hvad der sker. Uh, vi skal nok lige have den her fremme gang. Sådan her, så vi lige kan komme lidt op og fra. Hvor er den henne? Kylling er deroppe nu, ikke? Så lad os prøve at stikke. Jeg tror, vi er lidt mere modstandsdygtige lige nu. Uden at være helt 100. Det finder vi ud af. Den skyder efter os nu. Vi mistede ikke noget liv. Faktisk ikke mærke noget. Normalt ville vi være død her. Uh, okay, der mistede vi så noget der. Okay, nu skal den lade op igen. Men det er meget bedre end før. Lige nu gælder det om for os at få annulleret det der skjold, den har. Okay. Der døde vi så. <laughs> okay, det kunne godt se som om, vi skal have opgraderet vores gear for rent faktisk at have en chance overhovedet. Right, venner, vi prøver til næste gang. Der vil jeg dog lige se, om vi kan øh, få skrevet gear nok sammen til, at vi kan flække den her sådan, kaoskylling. Jeg tror ikke, det er urealistisk. Det hele står fat på, om vi kan få opgraderet vores armor nok til, at vi kan tage nogle slag. Det gik godt, lige indtil vi døde. Ja. <laughs> tak for det, så med. Vi ses. Hej hej.